lyder ekstremt voldsomt. Det lyder rigtig voldsomt. Hvorfor er der ikke nogen flere dyr? Jeg vil gerne skyde noget snart. Jeg er 80% sikker på, at der er nogen, der er ved at dø i Nikolajs hus lige nu. De vil lave et strategisk ritual. Han glemte lige at slukke for Skype, da han var op for at hente sin kåbe. Ej, hvor er det klamt. Virkelig. Det bliver bare værre. Ja. Hvem er det, der er ved at dø? Jeg er skræmt og nysgerrig på samme tid. Hvad gør du, hvis du lige pludselig kører ind og bare råber ihjel? Jeg ved det ikke. Hvad vil du gøre? Prøv at forestille dig, hvis i morgen ikke op. Eller, ja, så lige pludselig bliver vi opringet af politiet eller sådan noget, så er de alle sammen bare blevet slået ihjel. Og vi har bare siddet og hørt på det. Ja. Fuck, det var noget, der ville sætte sig ind i... Det havde sat sig. Det er svært at leve med. Vi har bare sat... Holy shit. Vi har sat joke med, at folk ville voldtaget, så det er bare faktisk at blive myrdet. Ja. Jeg tror, det stoppede nu. Nej. Det lyder som en kat, det der. Ja. Er lidt? Fuck, hvor er det klamt.